beskeder. Hvad er det, vi mangler nu? Kage. Vi skal ikke have kage nu. Vi skal spille parkour noget, og som I har set tidligere... Hvad siger du? 3, 2, 3, 2, 1. Begynd! Hej alle sammen. Hej! Cecilie, hvad laver du? Jeg begynder. Okay. Velkommen til folkens, velkommen til Freaky Wills Towny. Og vi har Lærke. Hej. Hej Lærke. Borgmester har... lille. Hun er ikke borgmester endnu, jeg har stadig borgmesterrettigheden. Jeg skal nok lave det om på et tidspunkt. Ja. Og så har vi Cecilie hernede. Cecilie, husk der er monstre, så du skal altså lige huske at sætte fakler her. Ikke nogen fakler. Nej, men der er kul oppe i, oppe i maskinen. Kom. Sådan. Ej, jeg fik ikke spændende. Det var faktisk godt, der var en string, og jeg har også en string, så kunne vi faktisk lave fiskestænger, så kunne vi tjene penge. Må jeg godt komme ind nu i rap? Ja, Lærke, vi skal over og mine også, du. Det vi har gjort for os, det er, at vi har lavet vores egen lille by, lige nu der hedder en bullerby. Jeg ved ikke, om vi kan lave det om, det vil Pina gerne. Hvis han ikke gør kat, det spørger. Den skal hedde Bobby Sjerne er ødelagt. Nej. Okay. Jo, Bobby Sjerne er ødelagt. Det finder vi ud af. Hvad hedder det? Det der kom... Lærke, du manglede mad, gjorde du ikke? Måske. Måske for du døde før. Har du en økse? Ja. Skal du have en økse mere? Nej! Okay. Det er jo. Yes. Det der kommer til at ske for os, det er, at vi bygger en by. Det kan godt være, at det her det er ikke noget, vi kommer til at streame overhovedet. Vi kommer til at optage herindefra en gang imellem. Det er ikke noget, vi kommer til at streame. Og så kan det godt være, at vi på et tidspunkt inviterer eller siger, at der er nogen, der kan komme med og bygge herinde også. Hvis de har lyst til det. Det er sådan, at, man, at I kan få plots. Lærke, prøv at komme den her vej. Kom, Lærke, kom. Jeg måske bare lige vende mig til styrning, for jeg er vant til at spille Sims. Jeg er vant til at spille Sims. Vi skal, og der er ingen monstre herinde i mine verden, så vi skal ikke være bekymrede herinde. Jeg kan stadig ikke slippe noget. Nej, men du skal et stykke væk derfra. Sådan er det. Jeg har fundet en monster-spawner. Hvor er du? Den er bare ude. Pas på, jeg har fundet en grisespawner, far. En grisespawner? Ja. Sej. Den er ikke inden for vores grænse. Ah, okay. Så, Lærke. Herfra, der kan vi begynde at arbejde. Så lad os starte med at finde noget træ til dig. Vi laver parkour. Ja, vi er så gode til parkour begge to, mand. Jeg er faktisk rigtig dårlig. Jeg er faktisk ude med Bella. Men for, det kan også være, for, at vores seer har et forhold til, at vi skal skrive. Den skal hedde Pinky Pie. Nej, den bliver ikke pink og alle sådan ting, kun Lærke. Nej, men den skulle bare... Lærke, som sagt, jeg har sagt fra start af, at jeg vil ikke have en regn på by. Men det kan vi ikke få, kan vi det? Det kræver, at vi får en masse uld, det gider vi. Ja, og det kræver, eller en masse cement. Nej, cement kan vi også bruge nu jo. Oh, vi kan lave sådan en rigtig moderne... Nej. Nej. Hvad tænker I? Altså, det er ikke fordi, at det kommer til at blive sådan, men hvilken stil havde I overvejet, at vores by skulle være i? Uden at det bliver sådan. Måske noget moderne noget? Det synes jeg nu. Sådan noget... Jeg vil gerne have en, hvad det hedder. Det ved jeg ikke. Du ved godt, hvad det hedder, ikke? Nej. En rabineby. Åh, ja. Det ved jeg ikke, om vi kan få. Det bliver meget svært. Nej, det gør jeg ikke. Jo, i forhold til at skulle claime området og sådan ting, så kan det godt blive et problem. Der er ikke så meget, der kan... Desuden, Cecilie, så er vi jo i gang med en ravine. Ej, ikke helt ravine, men vi er i gang med et lignende projekt et andet sted, jo. Nej, det er ikke en ravine, det er en undergrund. Stor forskel. Du sætter standard meget højt, hvis vi skal lave det, hvis vi skal lave en ravine i alt det der. Faldt du ned, Lærke? Lærke! Ja. Åh, der var du. Jeg troede, du var faldet ned et eller andet sted. Det var jeg også. Wilderness, det er sådan, det er lidt irriterende, og det, altså jeg forstår det godt, men det er så ikke irriterende. Ja, vi skal nok, når vi får udvidet området, så kan du begynde at fælde tingene. Ja. Nu må du nok. Så begynder jeg at bygge et starterhus til os. Får du, Cecilie, får du noget, får du penge for at mine? Ja. Får du noget XP og sådan ting ud af det? Ja. Det er godt. Lærke, kommer du? En masse af vores jern, far. Lærke, hvad laver du? Jeg skal bare have noget mad. Prøv at se, Lærke, der er faktisk de her, dem her kan du vel godt slå i stykker. Får du så XP af det?
Nej, jeg kan ikke. Herbalism er increased. Lærke. Nej, jeg tror ikke noget. Lærke, vi skal den anden vej. Nå. Hej. Nu kan godt være, du fik et eller andet, når du brugte øksen. Det er sådan, at vi har valgt hver vores arbejds... Lærke, Cecilie, hun er miner. Lærke, hun er skovhugger. Og jeg har valgt, hvad hedder det, den dejlige farmer. Jeg vil rigtig godt have været farmer. Ja, den valgte jeg. Den vil jeg gerne prøve. Jeg skal altså spise Lærke, ret meget. Lærke, hvad er det så sten? Hvad siger du, Lærke? Jeg hoppede ind i en sten og har stink og kaninmad. Okay, jeg hopper ind i sten, og nu lugter der kaninmad. Okay. Og hvad sagde du, Cecilie? Nej, hun sagde godt nu. Du sagde bare, der stinker og kaninmad. Lærke, prøv at se. Der er måske noget herovre, vi kan røve fra. Okay. Jeg gør det. Jamen, det er bare fordi, jeg tænker... Jeg kom efter mig. Der er ikke nogen villagers. Det er der ikke. Og der er bare... Men vi kan jo tage noget af træet her, så kan vi nemlig bygge... Hvad hedder det? Så kan vi jo bygge en båd og sådan nogle ting. Vent lige. Så det gør vi. Der er ikke nogen mennesker alligevel. Det er en forladt by. Det kan I godt se. Så vi miner lige noget af alt det her træ her, så kan vi bygge både og sådan noget. Så kan vi gå. Nej, jeg gider ikke at være her mere. Hvorfor ikke? Forladt by. Nå, tror du det spørger? Nej. Altså, der er ikke nogen monstre her i min verden, Lærke, så du skal ikke være bange. Jeg får altså ikke ud. Jeg har en del træ nu, så skal vi bare sige, det var det? Jo, og så kommer vi, og så kommer I nu, og så bygger jeg mit, så bygger jeg vores lader. Nej, fordi vi har slet ikke nok træ til, at du kan bygge noget, så siger jeg. Jo, vi har, fordi I skal bare have, hvor meget træ har I? Jeg har 29 stykker. Høj, lidt. Ja, vi skal afsted hen. Lærke, er du med? Nej. Lærke, hvad ved dig? Jamen, jeg mangler skeletter. Altså, bare så I ved, jeg kan altså ikke købe PE overhovedet, fordi mine mus er i stykker. Hvilken vej skal jeg gå? Nej, ikke. Hvad ved dig? Minecraft er i stykker. Ja, ja. Hej. Se, vi kartoffelvenner. Vi spiser bare to bagte kartofler. Vi er potato buddies. Yay. Wow. Far, prøv lige at komme herover. Hvad nu? Au. Nej, jeg kan ikke lide folk. Nej, du kan jo. PvP er slået fra her. Der er træer. Lærke. Der er træer. Så, okay. Se der. Kom tilbage. Jeg kan ikke. Slå eller gør noget som helst! Er der mange monstre eller hvad? Ja! Yeah. Byg en mur! Der er masser af sten, så du starter med bare lige bygge en simpel mur rundt om, så... Nej, så, det er grimt! Ja, vi river ned bagefter. Vi har lige fundet træer. Jamen, det er grimt! Vi skal have træer nu, Cecilia. Vi skal have træer, det er vigtigt. Og det bliver altså oak og birch, for det er det, der er lige nu. Det er grimt også. Alt er grimt. Det ligner hvid chokolade. Nej, det er mørkt. Hvorfor skal det være mørkt? Skidt der! Du går også bare tage her til mine verden, Cecilia. Og endda siger, du skal være i byen lige nu. Ja, hvad skete der? Jo, fordi der skal være... Hvor er du, Lærke? Så jeg løber til at frit. Lærke, hvad er der? Der skete et eller andet med min økse. Igen. Din hvad? Jamen, jeg kan ikke bruge den lige pludselig. Du har den i hånden. Nej, jeg har ikke. Jo, jeg kan se den i hånden. Prøv lige at højreklik. Det er fordi, du har den i en anden hånd, Lærke. Du har sat øksen over i... Hvis du trykker på E, så har du sat den i der, hvor du holder skjoldet. Altså, det eneste giver det meget mening for, fordi Lærke er faktisk venstrehåndet. Så Lærke, hvis du trykker på E, sådan der, og så skal du bare have den over i den anden side. Er det ikke? Der er noget her til Cecilie, hun kan bruge, så snupper jeg lige til hende. Hvad er det? Der er kul. Så, men pigerne er sat som hjælper, og vi ændrer rangen her, når jeg lige får styr på det, sådan at... Lærke, jeg skal bruge en masse tid på borgmester-ting og sådan noget. Jeg er borgmesteren, Pink. Ja, og Cecilie, hun bliver viceborgmester, og jeg bliver assistenten. Jeg er borgmesteren Pinkie Pie. Ja, og jeg er borgmester Chris, eller jeg hjælper Christmas. Og vi skal bo her. Jeg havde ellers håbet, at jeg blev borgmester. Nej, det er sådan lidt. Piger, skal vi ikke lave en by, og så kan jeg være borgmester? Nej, det skal Lærke være. Jeg havde ikke så meget skulle have sagt. Jeg er meget sejere end dig. Jeg kan bare sige det igen, jeg kan være hovedet. Jeg synes, vi skal have en afstemning. Nej, vi laver. Vi laver valgkamp. Nej, så træber jeg. Det kunne faktisk være sjovt. Der er bare et problem med en valgkamp, Cecilie. Hvad? Man skal være over 18 for at stemme. Og jeg tror altså ikke, Nej, det er en god idé. Man skal være over
10 år. Får du fælde nogle træer, Lærke? Nej, jeg fælder ikke træer. Jeg går under og ødelægger jord. Ej, du skal fælde træerne, for det er det, du får penge for. Jeg skal nok få lavet en afstemning om, en bog, der skal være borgmester, okay? Okay, det må du gerne. Så ja. Lærke, hvad vil du gøre, hvis du bliver borgmester? Jeg vil gøre byen sådan, som I vil have den. Jeg vil tage alle jeres forslag ind og lave det til en stor by. Okay, så hvis jeg nu siger, at jeg bare gerne vil have lov til, at man skal kunne have plyndre og sjæle fra statskassen af, som man har lyst til. Nej. Nej, men for eksempel, hvis nu til syv gange vil have noget mine noget. Det var ikke mine, det var noget mine. Så vil jeg for eksempel give en lov til, at hun kunne lave en mineforlystelsespark, for eksempel. Jamen, jeg vil have en ravineby. Hvad er en ravineby? Jamen, du vil gerne have sådan en kløft, Lærke, hvor man så bygger byen rundt om. Nå, jeg troede, det var en mineby. Nej, det var en ravine. Ikke en mine. Så kunne man måske lave noget med en ravine eller sådan noget. Og hvis du nu for eksempel gerne vil have noget med nogle træer. Ja, Cecilie, du bedst gør én ting. Lad være med at pille ved kornet, fordi så får jeg ikke penge for det, hvis jeg ikke høster det. Nej, jeg høster noget af det. Nej, fordi du får ikke penge for det. Det er kun mig, der gør det, så det er dumt. Jeg høstede noget af det. Det var et korn, der ikke var groet overhovedet. Du skal bare lade det være. Det begynder at blive mørkt. Jamen, det er lige meget lært. Der kommer en monster her. Hvad vil jeg gøre? Jeg vil have, at vi bygger en rigtig flot by, og så skal man lave lige, hvad man vil med, så man kan gøre det til en regnbueforlystelsespark, hvis det er det, man vil. Jamen, det var det, jeg sagde. Hallo? Cecilie, du er ikke på stemmesedlen, vel? Jo, jeg er. Nej, det er dig, der skal stemme. Er det mig, der skal stemme? Jamen, det er dig, der... Altså, det er nok noget, du også er borgmester, fordi så vil vi alle sammen stemme på os selv, jo. Så det er en valg... Nej, vi har fået en afstemning sat op, sådan så fikket har stemme. Jamen, så siger du to min idé! Nej, det er sådan noget, jeg gør. Jeg sørger for, at I har stemmeret. Alle jer, der sidder sammen med, jeg sørger for, at I har stemmeret. Lærke siger... Cecilie tog min idé, og Cecilie svarer, det er sådan noget, jeg gør. Jeg hugger andre folks idéer, var faktisk det, du lige sagde ja til, Cecilie. Nej, min idé, det var, at alle folk, de måtte bygge, hvad de ville. Min idé var, at vi bygger en by. Ja, men inden da, der snakker du om, at du i hvert fald ikke have noget lyserødt regnbueland at bo i, vel? Ja, at jeg skulle at udsendt med Svind. Må jeg ikke komme tilbage nu? Jo, du kan bare tp til Cecilie, hvis der er. Men altså, vi har ikke... Altså, det er mest Birchwood, der er her omkring, Cecilie. Jeg beklager meget. Jamen, birketræet er det grimme. Ja, det ved jeg godt. Det er vi enige om. Jeg ved ikke, hvad... Nej, faktisk er det ikke det grimme. Det er akacia. Nej, jungle, akacia, birke, ege, spruce... Men jeg har fået fat i nogle... Nej, dark oak og så spruce. Cecilie, hvad hedder du? CC21... Jeg hedder Cecilie. Det burde du efterhånden vide efter 20 år at leve med mig. Okay, det gør nok ikke 20, det er 12 år. Jamen, hvad hedder du inde i Minecraft? Tasty 21 12. 12? Ej, så var du derfor! Ja, vidste du ikke det, Lærke? Det har du da heddet så længe nu. Ja, jeg har heddet det sådan over et år. Ja. Så, men vi skal... Cecilia, jeg er meget ked af det her, herre fru viceborgmester. Hvad skal man til Cecil? C-E-C-I. Ja. Hvor svært er det, Lærke? Lærke, du skal tage det med ro. Det er stadig, som du forventede. Spillerhånd er stadig ikke blevet fundet. C-C-21-12. C-E-C-I-E-2-1-1-2. Yes. Det er stadigvæk. T-P-A-N. Og... Det er lidt. Skost. Skal vi smule hernede og se, om der er noget her, folkens? P. Jeg er død. C. E. Skal du bruge kul, Cecilia? C. E. Hvad? C. I. Du kan godt være lidt hurtigere end C. C. E. C. I. Ja. 2. 1. 1. 2. 2. 1. 2. Sådan, så graver vi lidt mere, men nu løber jeg tør for hakket i styrken lige om lidt. Jeg er træt. Du er træt. Det er også ved at... Ja, det er sent faktisk, vi optog i dag, det ved jeg godt. Men vi skulle lige have til at virke alt det der med at blive borgmester og alle sådan ting. Det var da ikke helt styr på. Men jeg er alle sammen
Nu, jeg lægger en video op i... Hvornår lægger du den her video op? Jeg lægger en... Okay, folkens. Det bliver sådan... Nu skal I høre her. Det bliver sådan, at næste... Eller... Ikke den her video. Næste video, vi lægger op, der bliver det sådan, at der... næste afsnit, vi laver, der laver vi simpelthen en kampagne, hvor vi skriver, hvem... Hvad, eller der snakker vi om, hvad vi gerne vil gøre som borgmester. Hvad står vi for som borgmester, hvis vi bliver valgt? Og så bliver det gjort sådan, at I nede i kommentarerne, ikke nede i kommentarerne, der stod min far, Cecilie Lærke og Christian, og så skal der, der bliver lavet en afstemning, og så kan I gå dagen og stemme, og så kan vi se, hvem der så skal være borgmester i byen. Det synes jeg faktisk er okay. Det er okay, Cecilie, det er okay. Jeg har lige set det her til dig. Ej, Lisa, jeg måtte. At du måtte hvad? Være borgmester. Ja, og så vil vi det ind til en så bliver det til en valgkamp. Ej. Så skal vi kæmpe for det. Det er sjovt, Lærke. Så laver jeg en valgkampstale. Det er okay her, ja, men det skal du, Lærke. Til næste gang, så skal vi have nogle taler klar til, hvad vi vil lære som borgmester. Må jeg godt starte med at sige det? Ja, men det bliver først næste gang, fordi vi er nødt til at stoppe nu. Så folkens, tusind tak. Tusind tak. Lev ikke godt, lev ikke. Og jeg har haft min sidste timer nogensinde på min skole i dag. Yes! Ej, altså, du sagde, du ville lægge den op i morgen, ikke? Jo. Ja, det er min tid i skoledag! Nej, nej, Cecilie. Det er først den dag. I dag, hvor jeg optager, det er en dag. Og den anden, det er en anden dag. Eller, det er jo den anden dag. Men folk, tusind tak, fordi I så med. Det var så meget hyggeligt, husk. Og ja, I må gerne sige det, piger. I kan så like, godt vise. Nej, like, kommenter, abonner. Lærke, det var I først der. Hvad? Lærke, I skal sige det samtidig. Hvad skal vi sige? Like, kommenter og abonner. Okay, prøv lige igen sidste gang. Kom så. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Ved du hvad? Lige meget. Sådan er det. Folk, tusind tak, fordi I så med. Og vi ses næste gang. Så indtil da. Hej hej.